født mange børn. 170.000 svenskere skal fejre anden juledag i sterilskær. Går det meget langt, så vi skal op? Nej, du må spørge far. Far selv, det går det. Læse? Tror du, den har været der? Hvad? Ikke noget. Tror du, den har været der? Kan du huske, hvor du stille tallerkenen? Den spiste det hele. Har den spist det hele? Nej, det er løgn. Nej. Hvad er det, der ligger på tallerkenen? Prøv lige at tage tallerkenen. En guldkamel. Nej, prøv lige at tage tallerkenen en gang. Hvad står der? Der står, Sofie. Der er Sofie. tak for kagen, Sofie. Nissen. Nej, så har den lagt det der til dig. Hold da op, skat. Tag du det med ned. Hold da op. Prøv at se musefælden derovre, så vi kan se, at der er stadig ost på. Ja. Så der har ikke været nogen mus. Mor. Og den anden Du se, nissen har taget, hun siger, tak for kagen. Og så fik sådan en her, så var nissen. Så har den lagt et lille brev til dig. Ja, og der har tegnet og et hjerte. Så du ikke deroppe? Han har gemt sig hjemme, ikke? Jo. Mor, ved du hvad? Han er glad for, at han har tegnet et hjerte, fordi han elsker mig. Ej, så. Ej. Tror du Ja, det? han kan godt lide dig, han kan. Ej. Det er en fed næse, jeg Ja, har. det er det i hvert fald. Kan jeg sige til Fufa? Jeg har fået en næse.